Forestil dig en familievenlig lejebolig i et naturskønt område. Der er kun nabo til den ene side, og der er plads til masser af leg udendørs. En indflytningsklar og topmoderne lejebolig. Skal vi ikke gå ind og kigge? Boligerne fås i 4 forskellige størrelser. Det er lavenergihuse, og for at gøre det nemt for dig som lejer, medfølger alle hårde hvidevarer. Der er gulvvarme over det hele, og et ventilationsanlæg, som sørger for et sundt indeklima. Vi befinder os i Give, tæt på skoler, institutioner, handlemuligheder, busstation, you name it. Og selvfølgelig har vi tænkt på, at børnene skal have et sted at lege. Så kort sagt er der vel egentlig rigtig mange ting, der taler for at bo i Give. Gå ind på futurum.dk og se mere.